Okay, nu håber jeg, man kan høre det. Men yes, vi skal snakke om tykkelsen af et hår. Og det er så i det her tilfælde Lukas' hår. Og det målte vi med Bastian, tror jeg. Lukas, mig og jeg kan ikke huske, om Elias var i del af, men yes. Og så skal jeg forklare, hvorfor der opstår et interferensmønster, når et optisk gitter belyses med en laser. Du kan vælge også at argumentere for gitterligningen. Gitterligningen kommer jeg ind på lidt senere, men nu kan vi lige, hvordan fanden går man der? Man kører indstillinger, kuglepen. Så nu starter jeg med den her, så jeg tager den her ved siden af også. Her, laser tingling, og så bliver det sendt i bølger ud, og det ser så sådan her ud. Bam. Så rammer det gitteret, og nu tager jeg bare lige lidt anderledes. Så gitteret, det er sådan her mærkelige streger tingling. Så når de her streger så kommer ind, spaltet, boom, og så kommer det ud på den anden side, som, yes, sådan her bølger. Og det gør de så på alle sammen. Og nu tager jeg lige lidt hurtigt, lidt tjusket. Bam. Noget af stil. Så har vi en væg her. Så de her steder, hvor de mødes her, der bliver så lavet konstruktiv interferens. Og det er så lødes de alle sammen så i den her streg. Så jeg kommer til at ligne det her, hvor de alle sammen kører i en streg ud og lyser op som en prik på væggen. Det er så sådan, det kører her. Yes. Og ja, det er vel bare sådan. Yes. Næste. Forklar kort, hvorfor der opstår interferensen, når et hår belyses af en laser. Så her har vi så det, jeg prøvede at tegne før. Og det er sådan, den fungerer. Så kan man se, hvor der er konstruktiv interferens hele vejen igennem med de her. Det er så der, hvor stregen kommer. Med et hår, der er det så det omvendte. Fordi det fik vi forklaret her sidst. Så her kommer laseren ind. Så rammer det håret. Og så i stedet for, at der er flere af de her huller, så går det rundt om håret. Eller noget i den stil bliver forklaret. Og så rammer det så på samme måde, men kun med et af de her huller, ligesom i stedet for flere af dem. Det er i hvert fald sådan, jeg forstod det for sidst. Noget i den stil. Boom. Næste. Forklar kort formålet med forsøget og fremgangsmåden i forsøget. Så til at starte med, der plukker vi et hår fra Lukas, og så sætter vi det i noget, der lignede den her. Og så spænder man det fast i siderne her, så håret kører over sådan her. Så kan man skifte kuglepen, måske, yes. Så kommer laseren, den er rød, super. Så kommer laseren her, rammer håret, bliver spaltet, kører rundt om og noget af den stil. Nu burde håret sidde den anden vej, men fuck nu det. Så kører den ind her og over. Og da den rammer her, så kommer det til at være en... Det bliver den spaltet ligesom i gitteret, og så rører den så ud og rammer de her forskellige pletter. Så selve afstanden fra selve gitteret er jeg rimelig sikker på. Fra gitteret kan jeg skifte her igen. Med kør blækfarve. Nu tager vi her. Selve afstanden fra når den rammer gitteret til den rammer væggen var 2,45 meter. Og så vores ordner skifter jeg her igen. Blop. Vores ordner, de bliver grønne. Som det her, det er punkt 0. Så er det her det første orden, anden orden, tredje orden, fjerde orden. Så vores 4 ordener, de var 1 cm fra hinanden, som vist her. Så der var 1 cm fra det til første orden, til anden orden, til tredje orden. Hvilket gør det meget nemt at regne med. Jeg tror ikke rigtig, der er mere. Så altså slutningen af forsøget kommer senere på med ifølge omgangsmåden, så det er sådan lige starten af setup. Så her redegør kort for udregninger og kommenterer resultatet. Den her del er så slået sammen med den anden, hvor man skal sige fremgangsmåden. Og
ja okay, nu står jeg meget fint her, at det var lidt lort, men at alle vores ordner her, 1, 2, 3, 4, var alle sammen 1, 2 og 3 og 4 cm lange. Og det gør det ikke nødvendigvis upålideligt, men det var bare lidt mærkeligt. Men det gjorde i hvert fald nemmere at regne med, fordi der skulle jo aldrig rigtig gange til at divideres med noget, fordi det ville altid give det samme. Ja, det ville det også med de andre, men det var rimelig ligegyldigt. Så har vi haft et rimelig stort problem. Vi har glemt, hvilke farve vores lys var, og vi havde ikke skrevet ned, hvad bølgelængden var. Så det gør det selvfølgelig lidt sværere. Men nu har vi den her super smarte formel her, som gør, at vi skulle finde D i det, vi havde for. Men da vi så allerede havde D, som var 130.340, så ud fra det, så kan vi så finde lambda, hvilket er bølgelængden, og regne ud, hvordan og hvorledes. Og det kan man så gøre, det er mere næstdias, i hvert fald. Jeg forklarer bagefter, hvordan jeg fandt ud af, at den var 532. Men så tager man her D, som er gitterkonstanten, som er den, vi prøver at finde ud af, hvor tykt var håret. Det ganger du med lambda. Hvad var bølgelængden på laseren? Den var 532. Ganget med 245, hvilket er graderne i trekanten, som man også viser, hvordan man regner ud næstdias, divideret med 1, fordi at vi var i første orden. Næste dias. Yes, her. Så vi vidste, at D, det var 130.340, og det kunne man så dividere med 245, fordi at det var graderne i trekanten, og så ligesom vende formlen om. Og så fordi vi var i første orden, dividerer med 1, det er lidt lige meget når i 1. Og det giver 532, hvilket var vores lambda. Så hvis vi går herned, kan vi se, at 532 ligger der. Så det har været en grøn farve, vi har haft. Der, sådan der. Yay, grøn. En grøn laser. Og ja, tæt på blå. Men lå derimellem. Og det kan man så også, den måde man så regner ud, hvor mange graderne i trekanten er, så bruger man Pythagoras her. Og så skal vi finde den lange side, hvilket er den her. Så man tager her. Så tager vi den her side, den vidste vi var 2,45 meter. Og så gangede vi den så med den her side, fordi den var så 1 cm i første orden. Og ja, det giver så 2,45 igen. Så vores ukendte side her, boom, bare derfor 2,45. Og det laver man så bare om til grader her. Og her har vi så vores resultater hernede. Så tager vi bare et eller andet random farve. Ikke overstrengstus. Ja. Okay, sådan. Så for helvede. Sådan. Så her kan man så se vores ordner, og de passede alle sammen med, at de alle sammen var 1 cm fra hinanden. Det var dejligt let. Graderne, det var jo 245 i alle sammen. Og så, ja, så bliver jeg større med hver orden. Men så, ja, så var de så lige lange i alle sammen, fordi alle ordnerne var lige store. Så vores resultater er egentlig meget pålidelige, men det var rimelig nemt at regne med. Jeg tror ikke rigtig, der var mere i opgaven, man skulle. Det var bare, hvordan jeg regnede det ud. Så yes, det var vel det.